Nu skulle vinterfest simpelthen være gået i gang. Sidst jeg troede ikke i gang, der var det ikke gået i gang. Nu tror jeg det er. Er der en trailer måske? Vinterfest begins. Let's go. Og er der en trailer? Nej, det er ikke. Der er member benefit. Hvad får jeg nu? En loading screen. Cool. Yes, flere benefit. Let's go. Banner ikon og et board, som man glider. Okay. Banner. Gameplay, complete nogle cool quest og åbne gaver fra i dag. Så den 16. Jeg kommer ikke ud den 16. Men den 16. til den 6. januar. Okay. Okay. Så er der nogle quests. New quests. Vinterfest. Okay. Kan man se reward her? Nej. Jeg skal warm yourself at jul. Det kan jeg godt gøre. Det er den samme quest, som der var sidste gang. Og så skal man klare 7 quests, så får man et eller andet, som man måske også en glider. Ved det ikke. Og så skal complete 10 vinterfest quests, så får man, hvad der ligner, et backbling af en lama måske. Så gør jeg også ud fra, ja, det kan man se her. Ui. Kunne man se det hele? Ja, at både snowboard-launcheren og snemændene er tilbage. Så tror jeg måske, alle quad-crasherne er sådan der. Og det kan også godt være, at jeg ved ikke, om det er fordi, at lagmærne er sådan noget nu. Det kunne godt være. Må ikke også de der gaver er kommet og sådan nogle ting. Så ja, der er meget at kigge på. Men vi skal lige have en kig i hytten. Okay, vi skal. Ja, daily free presents. Okay, men den der crazy school, det var, at jeg skulle herind. Men det kan vi lige gå bagefter. Okay, så sådan som jeg har forstået på, det er, at der er to skins. Den ene, ved jeg ikke, hvad man får. Det er sgu et eller andet Matrix-vis. Men det er noget med, så her måske. Pick me. Ja, det kan man ikke. Så der skal man vente til sidst, så er der et skin i dem der. Okay. Så igen, hvor det står, det er fra en masse forskellige. Alle dem her, for man så kan gå med den der, hvor der skulle være et skin i. Så vi tager bare den her. Jeg tager en evighed åben, lidt som sidst. Et rap. Og fistiks. Mange tak, fistik. Okay, det er ikke dumt. Nu ser herovre. Ja, okay, ja. Så det er noget med, at det her, det er den der, det er sådan en banan. Frossen bananskin, som så stille og roligt begynder at smelte. Og det skulle være en fra The Matrix. Og ja, de andre ved man selvfølgelig ikke rigtigt. Udover, der skulle være et skin, muligvis, i den der. Som man skulle vente med til sidst. Men jeg skulle klare, eller jeg skulle ikke sådan der. Wait, what? Wait, what? Jeg skulle hen til pejsen, skulle jeg, ikke? Sådan, så klarer jeg en quest. Og jeg får mig XP også. Det er rigtigt. Det er bare sidde her. Hyggeligt. Okay, så tror jeg, jeg klarer den challenge, right? Kommer der nogen hver dag. Nice, nice, nice. Okay. Der er simpelthen også kommet et gratis skin, men det er vist kun til PC-spillere, som man kan redeem ind i itemshoppen. Nu har jeg så købt den, så den, jeg ved ikke om appen så viser stadigvæk. Det gør den nok ikke. For jeg har den. Men den er gratis på PC. Hvis man spiller på konsol, så er det ærgerligt. Hvis I spiller på konsol, og I har en computer i huset, så kan I selvfølgelig bare downloade Fortnite. Gå ind, få det gratis, og så slet spillet igen. Altså, det ikke fylder på computeren. Men ja, man får den her gratis ved at ja, bare spille på PC. Og så får man sådan en rød version af den. Meget, meget sagtigt det samme, bare med sådan mere nogle røde og grønne farver i stedet for. Hvor man så får i de der pakker der. Så man, altså, det er ikke fordi du bliver så meget, men altså, hvis man er på PC, så kan man så godt tage den. Så jeg gætter, at der er, ja, der er i hvert fald nogle stykker af dem her. Eller hvad? Det er ikke engang så galt. Ikke lige her før, men ej, må ikke, der er en del af dem. Jeg får min mus den. Hvorfor går min mus over på den anden skærm? Det kan I ikke se, men det er irriterende. Hvis jeg går sådan her, og så trykker, så rød er spillet. Hvorfor gør den det? Men bliver ved med at gøre det. Skal jeg genstarte mit spil, eller hvad sker der nu? For jeg kan jo ikke spille sådan her. Hvis jeg kommer til at dreje for meget til den ene side og trykker, så kan jeg ikke. Altså, hvad fanden er det for noget? Mister min krone, tror jeg. Det er rip. Jeg kan ikke spille sådan her, det magter jeg ikke. Den gør det stadig ikke. Jeg skal simpelthen genstarte min PC, eller hvad? Jamen altså, hvad fanden sker der? Det er, hvis jeg genstartede. Rip min krone. Let's go. Nå, men jeg tror ikke, der er sket noget nyt på mappet. Så jeg tror bare, man kan finde de her ting overalt. Jeg
Altså cool nok glider, den larmer lidt meget. Rigtig meget faktisk. Ej, det er faktisk for meget. Hvorfor er den så høj? Optimistisk. Altså jo, den er gratis, så jeg kan ikke brokke mig, men altså... Eller det var den ikke, for jeg betaler jo for det der, men... Ja, den kan godt lige være lidt mindre, lidt lavere. Ah, en lille smule. Til mig! Ja. Dobbelt mit mist. Med lydeffekter. Ah, der er også kommet juletræer. Med kister under. Okay, bare den der... Der er stadig ikke nogen der med, vel? Nej. Ej, der er også jule... Ja, let's go. Der er julekort crashes overalt, tror jeg. Okay, det er også nice. Det er lidt pænere end de andre. Okay, det virker også, det bare står sådan imellem rundt omkring. Det virker meget opsat ellers, det her. Hvis det ikke... Det er de her også. Ja, yeah, der var ikke noget, jeg lyst til at smide dem for lige nu. Men okay, det vidste jeg ikke. Nice. Hej. Til dag lægger jeg gode ting her. Så det, man skal smide en shotgun og bare tage... Yeah. Det er sådan, at jeg har rigtig mange mats. Lige ikke en, der har mange mats. Nå, jo, det havde han faktisk. Okay, super. Galt, han har fløjet rundt. 3 uses tilbage. Så tager jeg da bare kronen, hvis det skal være sådan. Tak. Jeg blev også skamet for min egen. Eller jeg blev ikke skamet, men jo, spillet snød mig lidt. Jeg vil godt kalde det skam. Laser. Wait, what? Det var ikke meget damage. Den redder da et fucking træ her, så derfor. Han har deodorant med. Not on my watch. Altså, det er ligegyldigt, at jeg mistede min krone, fordi jeg fik i øjnene fra en anden. Og så vinder vi bare alligevel. Kæft, det er det julestemning. Ejha, sådan. Let's go. 6 crown victory royals. Målet, det er 69. Og så håber jeg, at når sæsonen er slut, at den så stopper. Og ikke tæller for andre end den her sæson. Så nice. Der var lige sådan en loading screen, som viste noget af det gamle map. Sådan, hvor de havde kigget på sådan en kort. Og så kunne jeg tænke på, hvis I kunne vælge et POI. Enten fra de, dem tager man ikke op på den her. Enten fra sidste map, eller det første map, som skulle komme tilbage på det her map. Hvad skulle det så være, og hvorfor? Jeg har to. Sådan, den ene, det er sådan en... Det er den der, altså... Jo, er det PY? Det er det jo. The Block. Fordi jeg synes, det er sjovt, det med, at der var noget nyt til. Sådan hver anden uge, så var der et helt nyt sted. Det var meget nice. Det går lige. Men hvis det skulle være sådan et permanent sted, så... Lazy Links. Lazy Lagoon var også meget nice, men Lazy Links var så federe. Og så skulle der være masser af golfvogne, og så sådan... Ja, det var et dejligt sted.
Der er ikke så mange mats, der er ikke så meget loot, men det var et fedt sted at lande. Jeg kunne lide det. Så det ville være mit dream place at få tilbage. Der kunne godt være en hernede, når The Rock han ikke er så selvfed, skal have en stor statue. Så kunne jeg godt lige lægge en golfbane dernede. It's very, very noisy. Why is it so noisy? Killer nades, nice. Er knap så nice. Til mig. Ej, det havde ikke behøvet. Eller jo, ikke mig noget skjold, så det skal mig noget skjold. Altså, det siger bare meget, at man hellere vil have sådan en her i grå, end sådan der i guld. Jamen, der fik du noget skjold. Tak. Okay. Røg han ned, og jeg fik ikke killet, fordi der var en anden, der havde ramt ham. Uheldigt. Men det virkede. Jeg ved ikke, hvordan det ramte ham, men works for me. Au. Du bliver næsten mit kill, det der. Så går jeg ikke om det, du har ramt ham med en sniper eller eller andet, men altså. Imens. Det kan man af en eller anden grund. Det giver ingen mening. Ja, isgranaterne fungerer bedre. Men de er meget svært at få kill. Nej! Kom nu tilbage. Hvor er du henne? Hvor er han henne? Han er pisse hurtig, jo. Kan du lige give mig en gave mere? Please. Jo, men det er jo ikke lige det, jeg ønsker mig, som sådan. Tak. Bare lige safety først. Kan du nok kigge så mærkeligt på mig? Det er lidt vist julemanden af alle mine crown victory alle, som han ikke kan se. Nevermind. Jeg kan få det til sne også. Prøv at se. Kæft det smart. Ej, han er så stolt af mig, tror jeg. Kan du ikke lige droppe? Kan du kaste en gave mere eller sådan noget? Jeg vil ikke skyde på ham. Jeg tror, han bliver sur. Det er som om vi er på vejen forkert vej. Så er spørgsmålet. Det er kul. Måske julemand. Bare lige test. Jeg har ikke julemand. Det er fandme sad. Og hans rensdyr. Gør det mig et dårligt menneske? Muligvis, men det er det min nu. What the fuck? Jeg vil ikke sige, at jeg er rigtig stacked her på noget, men altså, jeg har den her, så altså, hvem er den rigtige vinder? Men I kan få airdroppet til at lande på den her, så kan jeg køre videre med den. Jeg tvivler meget på det. Vi prøver lige. Nej. Åh. Lad være med det der. Tak, lige respekt. Jeg sagde respekt! That is not respect, my good man. No respekt. Okay, han har godt loot. Den fungerer også meget godt som en SMG, den her. Oh, ups.
My bad. Jeg ved, de folk, de skyder på mig. Det er faktisk sødt af dem. Yep. Don't shoot the Christmas man. It's the most wonderful time of the year. Han har i hvert fald ikke været nice om det, det er helt sikkert. Ej! Men jeg ligger inde i væggen. Jimmy! Tak. Min julelur. Jamen det er også, altså når jeg prøver at dræbe folk som julemand, så er det så også lidt toxic. Det er det altså. Ja, men han er også bedre, ja altså, han er sådan et YouTube. Dem kommer man mod sådan ret tit, det er lidt ærgerligt. Men, ved I hvad? Det var faktisk også et okay game. Jeg fik ikke så mange kills, men jeg hyggede mig meget. Og det synes jeg, det var det vigtigste. Vi fik et win og en anden plads. Men altså, det er jo ikke dumt. Ja, det er faktisk. Jeg tænker, det er en god en at slutte på. Lidt kort game i dag, men klokken er også mange for mig allerede. Men jeg, hvad synes jeg om vinterfest indtil videre? Altså, der er jo ikke sket så meget. Der kommer de der juleting rundt på mappet, og der er kommet våben, og så selvfølgelig det her. Det her, som jeg, det er meget nice. Altså, jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er fedt. Så ja, jeg tænker, i de næste par dage, der må jeg bare lege med nogle flere gaver og nogle flere snowball launchers. Så specielt de her killer donates, de er så undervurderet. Jeg kan godt lide, jeg fik jo ikke killet, men alligevel gjorde jeg, fordi det var min skyld, at han døde. Jeg kunne godt være, at jeg havde ramt ham inden, så der fik jeg ikke. Men ja, altså, det er mit kill. Det er jeg ligeglad med, hvad folk siger. Så det var 2 kill. Det havde været 3 kill win, hvis jeg vandt. Men ikke mod sådan en gamer. Det kommer ikke til at ske. Men det er også fint nok. Det var ikke sådan rigtig af dem i første game på samme måde. Så længe det ikke er i hver game, så er jeg ikke noget måde at møde dem. Så jeg forstår stadig ikke, at det er skill-based. Men det er så bare min opfattelse. Men ja, hvis du kunne lide videoen, og meget gerne smide en like, det er så kæmpe stor pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Bye bye.